mobiltelefon, hvad sker der? Simon! Nej! Så sagde jeg. Så løb hun. Hun gemte sig. Ligger du godt? Ligger du godt, Sasse? Fuck! Det der brus, så bobler bare lige noget. Bobler i øjet. Det ved jeg ikke. Vi skal på flot. Vi skal jo lade have mad så. Vi skal på flot. Ej, fucking det går rent, det der. Vi går helt øl. Det ligner bare, at den samme jakke. Så står de og krabber. Ej. Så var alle bare på kigge. Ej, hvor roligt, det er ikke et overfald, de begynder. Hvor er I syge? Hvad? Vi har ikke nakken. Vi skal lige have bukser på. Jeg gør det igen. Og rende ned og gjorde det. Ej, jo! Hallo, vi er herinde, Hanna. I 7-Eleven. Vi er herinde. Ej, tag lige bukser på. De står midt i sidst. Så klar, vi kan ikke fange det. Hallo. Hallo, tag din bukser på, mand. Gå lige ud en gang med den. Ja. Jeg har ikke noget. Jeg er uskyldig. Jeg bliver noget mad. Vi er anstændige mennesker her, ikke? Oh my god. Jeg kender dig ikke. Nej, jeg kan ikke komme ud. Nej, jeg har ikke særlig mange ting med. Jeg har fået en flæng i lippen. Hallo, vi skal lige væk herfra. Vi skal lige væk fra den her butik, inden det går galt, ikke? Jeg er ude. Det er så meget. Hvor er de syge? Så er det alkoholiker, hva'? Ja, syge. Hallo, bare luk. Jeg er ikke så meget træt på det der, det ved jeg godt. Jeg er klar, hvor lang tid jeg har filmet jer. Lige siden I kom ud på Tempel, bare har jeg filmet jer. Jeg er meget god. Jeg har det hele på video, bare. Det er ikke noget læbe for. Det går pisse den hele hæve. Hvor er det blå? Ja, det ser ikke så godt ud, det der. Nej, det ser faktisk ikke så god ud. Nej, det har jeg ikke så godt. Hallo, flot. Videre. Godt. Jeg har fået det. Nå, det var lige det. Ja, hvor er det godt? Det var lige noget. Nå, det er ikke i forhold til, hvad vi har. Ja, det tror jeg. Det er også kun sådan noget. Populær i 7-Eleven, de står og ringer på de tid, så vi skal nok bare gå nu, ikke? Jo, så vi skal nok bare gå. Altså, vi er virkelig også bare brune. Det er fint, han gør, men... Ja, han har lige stået og ringet på det tid. Lad os bare gå. Ja, hallo. Åh, vi er shit.
Jeg kan jo ikke fortsætte med at sige. Jeg er på rette kur! Hvad er det der på din bluse? Hvad er det der? Hvad er det der på dine patter? Er der også sterin? Ja, ja. Noget værd noget. Kender på det. Hvad er det der? Ja, det er sgu mad. Hvad er det der? Det er F. Er det en mad? Er det F? Kan jeg tage lidt? Er det mad? Er det mad? Er det mad? I to æbber. Snaveæbber. Ja. Ja. Hej, hej. Hvorfor? Men de to. Ej, jeg vil også på festival i år, fordi jeg skal ud og rejse alligevel, jo, Katja. Så jeg skal også på festival. med mig, Emma. Du har lavet pizza. Hvorfor?